I dag der skal vi lave en 50 Sub Special sammen med Kasper. Han var med til lagen. Ja. Og vi skal prøve at spise om kap mod hinanden. Og vi skal starte med at spise pebernødder, ikke Kasper? Ja. Du skal ikke spise nogen af dem endnu. Nej. De skal lægge ned på papiret. Hvorfor det? Fordi jeg siger det. Og skal vi gå i gang? Nej. Jo! Nej, du spiser det der med. Kasper, nej. Er du klar? Ja. Det er færdigt. Jeg står også og griner. Vi gør. Okay, Kasper. Hvad vinder den næste? Og Du kan godt have min hånd. Det vil gøre det bare sådan der. Og nu til challenge 2 mandler. 10 mandler hver. Ja, nu ryger de alle sammen ned, ligesom før. Kæft, Kasper, det er sjovt. Okay, er du klar? Vent lige lidt. Ja. Jeg skal lige have med hånden. Nej. Og skal lige have Og det står ikke noget til mig. Ja. Hvad laver du? 3, 2, 1. Ja, du er meget. Det er du også. Du er ikke færdig nu. Ja. Nej, du er meget. Er du lige? Ja. Du er. Og nu til nummer 3. Cornichoner. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte dem. Men jeg kan lige prøve at se. De ser kraftedeme nogle lækre ud sådan noget. Nej. Jeg er skide sur. Du skal ikke vise mig allerede. Nej, men jeg smager dem derhjemme. Er du klar? 3, 2, 1. Hvad tror du? Den kan tåle den der. Så står det 3 til mig. Og det siger vi lige om lidt. Ja. Vi skal lige have et serviet til kigge. Jeg har bare min. Min kan tåle den der, den gjorde. Og nu til uskrællet kiwi challenge. Kasper, Giftige. Kasper fører 3-0, ikke også? Fordi jeg fik et ekstra point for at spise din condition. Nej, det står sgu da 3-1. Ja. Nej. Jeg har ikke fået ekstra point. Jeg vandt første med pebernødder, så fik jeg 1 med de der mandler. Og så fik jeg også en, og så fik du også en, og så har jeg fået en nu, så jeg har ikke fået ekstra for konditionen. Så skal jeg 4. Så står det 1 til mig. Jeg har 4 til mig. Okay. Er du klar, Jeg har lige Kasper? smagt det med skrald. Det smager det godt. Nu skal jeg lige. Kan man spise det her ovenpå os? Kan man spise det rundt om den? Nej, du skal spise den hele. Man kan ikke spise det ovenpå. Jo, man kan. Er du klar? 3, 2, 1. Og det var så alt fra i dag. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil have mere. Jeg ved ikke, om I kunne se mig, det var sådan lidt dumt at rejse mig. Og Kasper vandt 5-1. Du skal have en lille taber. Du skal ud og æde en cornichon. En cornichon, så skal du... Jeg kan spise resterne. Du skal spise en til. Jeg spiser resterne. Hvis jeg har tabt, så er du bestemt, hvad jeg skulle spise.
Hvornår har du aftalt med dig selv lige nu? Det har jeg lige fundet ud af, ja. Ja, Kasper. Jeg kan spise resterne. Resten der til dig er nogle gange. Det må det sviger lige nu. Der er rester, Kasper. Og det er ind med den sidste, helt lidt med den. Det er det ulækkert. Siger du, jeg lige spiste 2? Jeg har haft dem ind i munden en gang. En med dem. Okay, nu gør jeg Det det her. er Victor taber. Han får de ekstra point med det. Kæft, Kasper. Og så er det 5-2. Og så bare ned med dem. Nej, det er godt, Victor. Jeg spiser en stor og en lille. Prøv at tænke på det. Victor kan godt lide den. Ned med dem, Victor. Ned med dem, Victor. Det skal lidt tykkes. Du skal bare sluge så meget. Prøv at tænke på mig, Victor, jeg kunne så sluge en anden. Mine øjne, de blev helt hvide. Jeg kunne ikke se en skid. Prøv nu ned med den. Ja, har gjort det. Så giver jeg lige Victor et ekstra point. 5-2. Så, og det var så alt for i dag. Husk at like og subscribe. Det har jeg allerede sagt en gang. Det er ikke godt. Nå, husk at like og subscribe, og tak fordi I så med. Jeg har sagt det 3 gange. Hej. Hej.